weakness tuh. Fuck to go, man. Ja, og næste. Præcis. Araber springet. Bedre. Ja, der var den nemlig. Fremad. Og ned bag. Og afsted. Så. Global Elite i strakfuld fuld. Den er godkendt. Det kan godt være, at du har en lille røv, men Miller, det kan den lige klare. Oh! Oh! Oh!